Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. I dag vil jeg vise jer, hvordan man laver en skulderknaplukning. Det her er faktisk en af de videoer, vi laver på opfordring fra en af jer, der har skrevet til os, om ikke vi lige kunne vise, hvordan man lige grejer den der skulderknaplukning. Her er det mini-kreamønstret, der hedder 11415, jeg har brugt som udgangspunkt. Og der er den der lille lukning op på skulderen, som gør det noget nemmere at få tøjet af det kære lille barn. Så der er den her lukning med ribkant og knapper på. Så lad os se, hvordan man får den grejet. Her er mine mønsterdele fra mini-kreamønstret. Og på bagstykket har man sådan en forhøjning af skuldersømmen her i den ene side. Og på forstykket har vi den samme lidt længere forhøjning. Og det, der er vigtigt, når I klipper, det er at lægge mønsterdelene på med retsiden opad, så man får de her to ting klippet, så skulderstykkerne er i den samme side. Så sørg for, når du tegner mønstret op, skriv notitserne om det for- og bagstyk, og når du lægger det på dit stof på retsiden, så skal det, du har skrevet, kunne læses med retsiden opad. Det er også vigtigt at markere de her små linjer, der er, så i selve klipningen har jeg klippet de her hak. Jeg kan godt fornemme de her cirka en halv centimeters hak. De er både på rygstykket og på forstykket, så få markeret de her små linjer. Jeg har lavet en lille ændring på skulderlukningen. Jeg anbefaler, at man her på forstykket undlader det dobbelte ombuk. Jeg synes simpelthen, det bliver for mange lag med dobbelt ombuk og ribkant, der skal gå ind. Så jeg har klippet denne her del væk, foldet den her ind sådan og klippet med en centimeter. Så får vi et ombuk, og det er rigeligt til at holde knap og holde ribben inde. Så har jeg forberedt ved at stryge noget fliseline på, og det er jo fordi, vi skal sætte trykknapper i, men det kunne også være, at man skulle lave knaphuller. Og her er det bare for et syns skyld, jeg har brugt sort fliseline, så I kan se, hvor det sidder. Det er simpelthen helt op i det øverste kant, både på ryggen og på forstykket, og så lige en lille firkant i hver ende af ribkanten, hvor der også kommer til at skal sidde trykknapper. Så det er forberedelsen. Og det vi så skal starte med nu, det er, at vi skal starte med at sy den skuldersøm, der ikke er nogen knap i. Så jeg lægger for- og bagstykke ret mod ret, og så skal vi over og overlukke den første skuldersøm. Og hvis ikke du har en overlukker, så kan du sy på din symaskine med en striksøm. Og så vil jeg kantlokke de rå kanter heroppe, hvor jeg har fliseline på den skulder, hvor der skal være knaplukning, både for og bag. Det gør vi på overlukkeren her. Så sidder jeg her ved overlukkeren, og jeg er klar til at sy den første skuldersøm på den skulder, der ikke skal have knaplukning. Når jeg syr en skuldersøm, så syr jeg den altid fra halsen og ud. Og jeg ved, det er vigtigt, at det skal passe herinde ved halsen. Og så syr jeg ud mod ærmegabsåbningen. Så fik vi den skuldret. Så vil jeg lige kantlokke heroppe i kanten, altså her, hvor jeg har strøget fliseline på. Og kantlokke er jo, når jeg bare syr i et lag. Og i begge sider her, den anden side med fliseline. Sådan der. Og så skal vi tilbage til symaskinen. Så skal jeg lige have forberedt min ribkant. Den skal jeg have syet i hver ende her med en centimeter sømmerum, så jeg kan få vendt enderne, inden vi skal sy ribkanten på. Så det er bare med en ligeud stikning og en centimeter sømmerum. Og det samme i den anden ende. Sådan der. Jeg
klipper lige hjørnerne af. Og så vender vi lige rundt. Vi skal lige have de små. Sådan her. Flækker lige sømmen. Og så er mit pincetgreb her med tommeltotten ind i, pegefingeren på. Og så vender vi den hele vejen rundt her, så vi får en fin vendt hjørne. Flæk sømmen, tjup, og rundt. Hvis man lige skal have det sidste presset ud, så er kantudstopperen rigtig fin. Lige og forsigtigt skub ud. Vi skal jo ikke have sådan en hjørne, der buler ud af, men den skal stå sådan helt ret vinkelt. Det kan jeg i hvert fald godt lide. Sådan der. En fin, blød bue, som man lige kan rette sømmen ud med. Så er ribben klar. Klipper lige vores tjavser væk. Sådan. Og så skal vi have ribben sat på halsudskæringen. Og det kan jeg godt lide at gøre på symaskinen. Det er sådan noget, der skal være lige bredt hele vejen. Så jeg vil egentlig godt lige have styr på det med min symaskinesøm, inden jeg overlocker. Og hvis ikke du har en overlocker og gør det på symaskinen med stræksøm, så vil jeg anbefale, at du først syr den på med en ligeudstænkning og ser, at det sidder pænt, inden man laver stræksømmen bagefter. Så skal jeg have ribben monteret i halsudskæringen. Og jeg lægger ribben ud til det øverste hak her og folder ombukket nedover. Skubbet godt op her, så jeg er sikker på, at jeg har ribben med helt op i kanten. Og det samme herover i den anden side, op til hakket her, og folder nedover. Og så skal jeg have halsudskæringen fordelt. Der er ikke så meget runding i nakken, der skal jeg ikke have så meget stræk. Der bliver lidt mere stræk her på forstykket. Så jeg sætter lige sådan en klips midtvejs her. Og så syr jeg den altså på her på symaskinen, for jeg vil have styr på, at det ser ordentligt ud, inden jeg vælger at overlocke eller bruge en stræksøm for at få ribben syet på. I og med det her er en syning, jeg bare laver for ligesom at se, at jeg rammer rigtigt, så laver jeg den lige med lang stænglængde. Det kunne jo være, at jeg var nødt til at skulle redigere i det, jeg har lavet, så jeg sætter lige stænglængden op på 4. Og for så også at have en god transport helt fra starten, det er jo ret højt her, hvor jeg har to lag ribkant og sømmerum og ombuk. Jamen, så bruger jeg lige min vippedeppe til at lægge ind under, så jeg er sikker på, at jeg har en jævn transport fra første sting. Og så kører vi rundt i halskanten her med et lille stræk i ribkanten. Det er ikke meget stræk, der er på sådan en lille hals her. Kører jeg om på forstykket. Der vender jeg lige skuldersømmen fremad. Den skulder, der ikke har knaplukning. Og så kommer jeg herop til, hvor jeg skal sørge for at have ribben til at komme helt op til mit hak her, så jeg holder lige ribben op. Nu kan jeg så lige kontrollere, at det ser ud, som jeg forventer. At jeg har en ensartet bredde i ribkanten hele vejen rundt, og jeg har ikke nogen læg eller folder. Ser rigtig fint ud. Jeg har den samme bredde hele vejen rundt.
Og så har vi her starten af vores skulderlukning. Så når jeg er tilfreds med udseendet på min ribkant, så vil jeg lige give den nu enten en striksøm eller en tur på overlockeren. Så har jeg fået overlukket min kant rundt i halsen. Og nu skal jeg lige have syet min ombuk ned, så der er styr på den der, hvor knapperne skal sidde. Så jeg laver først en stikning, der holder ombukket på plads. Sådan lige en par centimeter nede. Og nu skal jeg lige huske, at jeg skal have min stinglængde tilbage til almindelig stinglængde. Sådan. Det er simpelthen lige for at holde ombukket på plads. Og det samme gør jeg i den anden side. Sådan der. Og så vil jeg gerne have en pyntestikning hele vejen rundt i halskanten. Og den starter jeg faktisk herude på skulderen, så jeg kører langs med skulderen og så hele vejen rundt i halsen. Og den er bare sådan lige et par millimeter fra den rå kant her. Stopper med nålen nede. Her har jeg igen en høj kant, jeg kan få glæde af min vippe-dippe. Kommer lige ind bagved her. Så kom jeg rundt og ud på den sidste skulder her. Sådan der. Så nu har jeg simpelthen pyntestikket hele vejen rundt i halsen. Og jeg har brugt en helt almindelig ligeud søm. Det her er jo en trøje, der bliver åbnet op for at skære over hovedet, så der bliver ikke strukket rigtig meget i det. Så jeg har brugt en helt almindelig 3 mm ligeud søm. Så skal vi have samlet den lille skulder. Og jeg har forstykket her og bagstykket. Og så lægger jeg forstykket oven på bagstykket, sådan her. Og så skal jeg lige have hæftet skuldersømmen her, så den er klar til at kan sy ærme på. Og der er de her ekstra hak på forstykket, de skal passe lige præcis med kanten af underfaldet af bagstykket. Og det her er bare lige en stikning ude i kanten for at holde de to lag sammen. Sådan her. Så har vi altså knapskulderen sat sammen i siden. Og når vi åbner op her, så er det så her, jeg har snydt lidt. Altså her har jeg sådan en tydelig overloksøm, fordi vi har et lag mindre i det, vi kortede af ombukket på forstykket. Jeg synes, det er rart, for det giver altså nogle færre lag her i sømmene, og det er til en lille bitte hals på et lille barn, så der skal ikke være alt for tykt og bummet her. Så det giver en fin og glat overgang. Og så har vi faktisk fået syet knaplukningen i skulderen, og vi er klar til at sætte knapper i. Og skal du have nogle gode fif til at sætte trykknapper i, så kan du se videoen her om, hvordan man sætter trykknapper i. Så fik vi gjort knaplukningen på skulderen færdig, og nu er det så at sy ærmer og ribkanter på og sidesømme, og så har man lavet en rigtig fin lille bluse. Så rigtig god fornøjelse.